drikker du? En gang hver anden uge. Cirka 6 gram om måneden, eller sådan noget der. Hvor meget drikker du, når du er til fest? Det er sådan lidt forskelligt, men jeg vil gætte på en 12 genstand. Cirka en halv vodka. Altså, jeg plejer at have en flaske med. Måske halvdelen af det. Det er vist genstand. Ej, der kom indenfor. Så... Du bare smide jeres jakke der. Pas det. Mange unge ender ud i gruppepres, når de ikke har lyst til at drikke. Alligevel går de med til det for fællesskabet. Mange får en god oplevelse, men der er også en stor del, der får en dårlig oplevelse. Cirka halvdelen af unge danskere har været ude for gruppepres. Men det er ikke kun unge, det er også voksne mennesker, som oplever det. Du får et blackout, når man drikker for meget. Det vil sige, at du får et blackout, kan du ikke rigtig huske noget. Det hæmmer nemlig din hippocampus, som er det sted, hvor du husker alt. Når man brækker sig, vil det sige, at din hjerne får alkoholforgiftning. TV2 News her. Her til morges er en ung pige på 14-årsalderen fundet død. Hun er formentlig frosset ihjel. Hun er nu kørt på Odense Hospital og bliver derefter tjekket af lægerne. 7,6% af alle mandlige dødsfald og 2,9% af alle kvindelige dødsfald er alkoholrelateret. Det svarer til, at hvis vi ingen alkoholrelateret dødsfald havde, ville vores middel levetidsalder være 1,5 år længere.